Hej med jer, og velkommen til denne korte videoanmeldelse af Gasp Power Wristwraps. Det er altså Johnny Jackson-udgaven, der er tale om her. Power Wristwraps er en forstørret udgave af almindelige wristwraps. Og wristwraps handler jo som bekendt om, at man altså skal have noget støtte og stabilitet til håndledet. Ideen med wristwraps er jo, når du træner sådan noget som for eksempel bænkpres og skulderpres og noget tilsvarende, så vil hænderne altså komme ud i nogle yderpositioner, hvor håndledene godt vil komme lidt under pres. Ideen med at bruge de her håndledsbeskyttere, eller wristwraps, som de hedder, er så også, at man får noget ekstra stabilitet, og man altså får noget støtte til at kunne både løfte tungere eller presse tungere i det her tilfælde, men samtidig også bare, at man har, hvis for eksempel man har noget knas med håndled, eller man har svage håndled, at man altså får den fornødne hjælp til at også kunne udføre de her øvelser. Johnny Jackson-udgaven af Power Wristwraps ser således ud. Som det vågne øje måske har set, så er det her en længere udgave, end hvad wristwraps normalt har af længder. Og grunden til det, det er, at når man nu bruger den lille lykke til tommelfingeren, som jeg måske kender i forvejen, ind igennem her, lad selve wristwrappen hænge ned langs håndledet, og så vikler man ellers om. Så normalt så ville det stoppe cirka her. Men her er der altså lige en gang ekstra, hvor man kommer rundt om, før man lukker. Det vil sige, at den håndledsbeskyttelse, der bliver ydet fra den her power wristwrap, er fuldstændig sindssyg, for at sige det mildt. Man kan virkelig mærke, at det føles som en person, der står og holder om dit håndled, når du har den her på. Og det er selvfølgelig også klart, Johnny Jackson er, som nogen af jer måske ved i forvejen, en af de stærkeste bodybuildere, der nogensinde har eksisteret på den her planet. Så han har helt sikkert brug for, i mange af hans løft, at have noget ekstra beskyttelse til håndledet, for at sørge for, at tingene ikke knækker i sidste ende. Og det er helt sikkert også det, man kan mærke, når man bruger dem her. Så hvis du skal bruge nogle håndledsbeskyttere, nogle wristwraps, som virkelig er egnet til de store og meget tunge og meget voldsomme løft, så skulle du prøve Power Wristwraps fra Gasp.